Hvis man kommer ind i et rum, hvor man møder børn, som får lov til at være sådan, som det er naturligt for dem at være, så vil man se, at de er undersøgende, de er sansende, de kommunikerer, de bevæger sig. Og sådan er det også i skolen. Når læreren kommer ind i klassen, så er de også alle sammen i bevægelser, der er lyd og der er aktivitet. Og hvis børn får lov til at være sådan i timerne også, så arbejder man med dem, og så giver man plads til, at børn de kan lære og fortsætte med det, som der er naturligt for dem, nemlig at undersøge og lære og være i aktivitet og kommunikere med hinanden. Det vi har og det vi kommer med, er en pædagogik, som både forsøger at forstå situationen, forstå børnene, forstå den situation, børnene har sammen med lærerne i undervisningen, og nogle konkrete metoder, som bygger på den forståelse, som udlever det.